Vi er alle sammen gode til at beundre andres succes. Om det er, når fodboldholdet vinder kampen, eller dem vi følger på Instagram, som vi beundrer og bliver inspireret af, og det er også okay. Men hvad jeg tror, der sker mange gange, er, at vi har så travlt med at beundre andres succes, at vi glemmer vores egen. Vi glemmer at dyrke os selv. Og i det hele taget være glade for os selv, når vi ser i spejlet og smiler til os selv. Fordi vi ser ikoner på Instagram, Facebook og YouTube, som bare ser ud som drømmekvinder. Men husk lige på, der er blevet leget meget med de ansigter. Der er meget makeup involveret. Og det er bare 1 minut i deres liv, eller 3 minutter, du fanger på Instagram eller YouTube. Du lever livet hver dag. Du skal altid være den bedste udgave af dig selv. Bliv inspireret af andre, men vær superstjernen i dit eget liv. Så får du endnu større succes. Du føler dig endnu bedre tilpas med dig selv. Og det er det, der tæller. Vær glad for dig selv. Vær glad for din omverden. Og gå ud og smil til verden.